til det? Hvor er det henne, jeg ved? Det er deroppe. Det er jo på byggekoppen her for mig. Oh god. Suspension broke! We got casualty. Nej, det er bare aksen, der var ude igen. Og den... Nej, break suspension. Well, it's gone. Which bone, everything is broken. Det var stykker. Jeg smadrede den sidste, den her. Der knækkede den her sidste. Det er tredje, der har gjort det, tror du? Jeg knækkede den. Jeg har flækket den her. Jeg har en ny nede i bilen. Det er det værste det hele. Jeg har en ny nede i bilen. Jeg har købt for den knækkede sidst her. Så limede jeg den bare. It didn't do it. Men jeg har en ny nede, jeg må skifte den. You go get it. Det er bare skrue. Det er her i ugen. Det tager 10 minutter at skifte. Hvis du henter det, så skiller jeg den ad. Bare den med bil, ikke skille dernede. Det er nemmere, i stedet for at stå godt heroppe. Så ser vi ikke de andre køre. Nej, bare op til dem, så kan vi gå ned, så kan vi tage den til sidst. Og så hvad der sker. Hvorfor ikke? Altså hen stumpen. Det er det failure der, Ronny, synes jeg, med det bil der. Fuck you. Det er bare flækket, altså. Jeg vidste det godt, jeg har bare ikke givet at skifte stumpen. Jeg siger, it always breaks. Randy boy, go get part. We do it over